Der er jo folk, der siger, at hvis man er ægte politiker, hvis man virkelig har den politiske bacille i blodet, så glem alt om at være transportminister, miljøminister, hvad man ellers kan blive udnævnt til fine ting og komme hen til dronningen. Nej, det virkelig sjove, hvis man har den bacille i blodet, det er altså at være politisk ordfører. Ja, jeg vil sige, altså, det vil jeg ikke bytte. Jeg vil ikke bytte nu her med den post, jeg har nu. Det er rigtigt, altså jeg har lært utrolig meget af den post der, og jeg må nok også sige, at jeg har ikke voldsomt meget lyst til at gense sådan de allerførste debatter, jeg var i som politisk ordfører. Vi lærte alle sammen meget i regeringens første tid, og altså de hold, der var der, vi kom til at lære hinanden rigtig godt at kende, og det gør man jo, og vi fik meget modvind i starten. Det kan alle jo også, det ved alle og enhver. Og jeg synes også, det er sjovt. Altså, det er jo ligesom, hvis man er fodboldspiller og pludselig løber ind på en ny kamp med Barcelona mod Real Madrid. Det er jo sådan at få lov til pludselig at være sit partis politiske ordfører i de store, kæmpe debatter i Folketingssalen. Det synes jeg var rigtig sjovt, og det lærte jeg. Der skal man altså være skarp på de der debatter. Det lærte jeg rigtig meget af. Men du var jo også manden, der i den periode, du var politisk ordfører, skulle stå på mål for en kritik, der var monumental i de der år. Altså, jeg behøver bare at sige løftebrud, og så er jeg helt sikker på, at du godt ved, hvad jeg snakker om. Ja, det var det. Og man kan jo altid vurdere, var den kritik for skingert eller ej, men det var det, der var. Og man kan i hvert fald sige, at vi var for lang tid om at opfatte, hvad der egentlig var, hvordan man skulle forklare det, og hvad det er. Og hvis man ser på, der er lavet målinger og opgørelser over, hvor meget af det, vi sagde før valget, har vi fået gennemført. Jamen, vi er jo langt over 90%, men de sidste, lidt under 10%, det er jo det, folk husker, og det er det, der er blevet talt meget op. Og det var vi simpelthen for langsomme og for dårlige, og også jeg var for langsom og for dårlig til at få ordentligt håndteret, og det fik lov til at vokse, så synes jeg. Men hvad skulle man have gjort for at have håndteret? Nu sidder vi sådan lidt bakspejlsagtigt og kigger på, hvordan den nye tiltrådte regering håndterede situationen lige efter den var kommet til. Men hvad burde I set med socialdemokratiske briller have gjort? Jamen, jeg synes, der er ikke noget andet end at sige. En af de store ting, det er jo noget, som faktisk er transportområdet, nemlig spørgsmålet om betalingsring eller ej. Det var jo et kæmpestort valgtema også, og danskerne var meget delte om det. Det blev jo ikke til noget. Det var jo ikke vores idé oprindeligt, den kom jo sådan set fra udlandet, der havde været stor succes med det flere steder, og ideen var at få mindre trængsel på vejene, og så bruge nogle af pengene på bedre og billigere kollektiv trafik. Men efterhånden, som vi kom ind i kontorerne og fik kigget på kortene og prøvet at finde ud af, kunne den ligge her, kunne den ligge der, så viste det sig jo, at der var ikke nogen steder, som den danske geografi er, med vores arbejdskraftopland til København, hvor det reelt ville give god mening, og pendlerne blev mere og mere modstandere, jo mere man egentlig undersøgte det her. Og når man så undersøger sådan noget til bunds, ja, så synes jeg ikke, der er noget galt med at sige, jamen nu har vi undersøgt det her til bunds, og nu har vi opdaget den her idé. Den kan være, at den er god nok andre steder, men her i Danmark, i Københavnsområdet, der ville den ikke fungere. Så lad os da hellere droppe den, end at stå fast på den sådan helt hårdnakket. Men Magnus Heunicke, I havde jo lovet vælgerne, at I ville gøre det. Ja, præcis. Og så derfor, når vi droppede den, så må man sige, godt, den er så droppet, for det konkrete værktøj skal vi ikke bruge til at nå derhen, hvor vi får bedre kollektiv trafik og mindre trængsel på vores veje. Målet er jo stadigvæk det samme. Så må vi se, hvordan kan vi så få bedre kollektiv trafik. Men det du sidder og gør, det er jo sådan set at tage værdien ud af et hvert løfte, der måtte blive udstukket i en valgkamp. Du siger, ja, tja, bum. Men hvis det så viser sig efterfølgende, at det ikke er så godt, så lader vi bare være. Altså, devaluerer du ikke, i det omfang, det ikke allerede er blevet kraftigt devaluerer du ikke værdien af det at love noget? Nej, for det handler vel om, hvilken vej man vil som samfund. Og jeg tror, vi havde i hvert fald sådan, da vi var i opposition, det var der mange, der også havde den opfattelse, at den kollektive trafik i Danmark, den trængte til et gevaldigt løft. Det var alt for dyrt og alt for dårligt. Og det betød jo, at væksten var i vejene. Der var ikke nogen vækst i den kollektive trafik, ikke i togene, ikke i busserne, metro, S-tog osv. Der skulle ske en vækst der. Og vi havde så et konkret forslag, et konkret værktøj, som det var vores forslag. Her kan vi få nogle penge, vi kan investere i den kollektive trafik. Efterhånden vi så havde undersøgt det værktøj, det var den betalingsring. Jamen, jeg er ikke ked af, jeg er faktisk glad for, at den så blev droppet i sidste ende. Men så har vi stadigvæk målet, og det er jo det, der er afgørende. Målet om at få en bedre kollektiv trafik, måtte vi jo så finde på andre måder. Og det er derfor, vi har så fået Togfonden, som investerer milliarder af kroner i opgradering af den kollektive trafik. Vi har lige udvidet metroen yderligere. Så nogle ting lykkedes det jo alligevel altså at nå målet, men rigtigt med et helt andet værktøj end den her betalingsring, som jo endte med at blive en umulighed, fordi den var i konkret politik umuligt at Men altså værktøj, skal vi ikke holde fast i det, som I jo havde lovet vælgerne? Ja, helt enig. Det er rigtigt. Der må man sige blankt, dette var et løfte, at der kom en betalingsring, som vi ikke
holdt. Jeg tror ikke, der er mange, der er ked af, at vi ikke holdt det løfte. Men vi kan godt tillade os, altså nu kører den der løftebrudsdiskussion igen, og vi skal snart have et valg, og jeg har noteret mig, at Venstre jo er i gang med at genoplive den, og det er vel meget forståeligt, at de gør det. Kan vi godt tillade os at sætte et flueben ved betalingsring, løftebrud? Ja, den del af det, der hed, kræve penge op fra vores bilister, der passer deres arbejde, det kunne ikke lade sig gøre, uden at straffe dem unødigt for at passe deres arbejde. Men det er altså løftebrud? Ja, præcis, ja. Men det, som den skulle have været brugt til, nemlig en opgradering af den kollektive trafik, det har vi så fundet ud af at gøre på andre måder. Så det vil sige, målet er vi kommet tættere på, men det konkrete middel valgte vi at se bort fra, fordi det viste sig i praktisk hverdag ikke at give en særlig stor mening. Men lad os så prøve at se på andre ting i forhold til transport. Nu er det dit område, men der er jo også andre løfter på det område. Det skulle også være billigere at få et månedskort i hovedstadsområdet. Hvordan er det gået med det? Ja, det er den ene del af det. Det er altså billigere kollektiv trafik. Ja. Og det er klart, at hvis vi ikke har betalingsringen til at give indtægter, jamen, så har vi ikke de samme midler til at give. Så er vi nødt til at se, jamen, hvad kan vi så skrabe sammen med penge. Men nu sagde du, at løftebrud på betalingsringen, og det har du egentlig en teori om, at det var sådan set populært nok, for den var ikke særlig, der var ikke særlig mange, der ville have den. Jo, men det er ikke populært, det er bare giver det mening i hverdagen. Og hvis man så opdager, når man sidder og tegner på kortene og undersøger trafikprognoser, det giver ikke mening for ganske almindelige pendlere, jamen, så er der ingen grund til at gøre det. Men jeg tror da nok, at et væsentligt billigere månedskort til den offentlige transport vil give ganske meget mening rundt omkring i de små hjem. Ja. Det er også det, jeg hører rigtig mange steder, at prisen betyder meget. Og der må vi vel konstatere, at hvis man stemte på den røde, eller på Socialdemokraterne, SF, i sidste valgkamp, så havde man en forventning om, nærmest en garanti om, at så skulle det blive billigere. Ja, og det er jo blevet billigere, men det er kun blevet billigere, hvis du rejser uden for myldretiden. Der har vi givet en 20% rabat, og det er kun blevet billigere for studerende og folk, der er berettet til SU. De har fået ungdomskort og så videre der. Men den helt brede, kan man sige, pendlermasse. Kontorassistenten, der skal på arbejde til normalt arbejde, har ikke fået. Er det flueben nummer 2 i løftebrudd? Altså det vi har gjort, vi har jo fastholdt et stop i, at de jo ikke må stige yderligere taksterne. Men det var jo ikke det, I lovede. Nej, præcis. Og der må man bare sige, fordi vi ikke fik pengene fra betalingsringen, så kunne vi ikke nå helt så langt i nedsættelserne. Vi har nedsat taksterne for studerende og uden for myldretiden, men i myldretiden havde vi ikke midler nok. Og det må man bare sige blankt, jamen det havde vi ikke, for det ville så kræve, at vi kunne opkræve noget mere i skat, og det mente vi ville være uklogt. Men jeg spørger så lige igen, I havde sagt, I ville gøre det, ikke? Jo. Så flueben nummer 2? Ja, altså det er til dels flueben nummer 2, fordi som sagt, vi har sådan set leveret en markant sænkelse af billetprisen på målrettet studerende, altså unge mennesker, der ikke har så meget indkomst, SU-modtagere, plus hvis du kan planlægge din rejse. Men det der med det målrettede, det snakkede I ikke så meget om i valgkampen. Nej, og det er jo fuldstændig rigtigt. Men jeg siger bare, derfor siger jeg lidt mere nuanceret, men det er rigtigt nok, at i forhold til en generel nedsættelse af taksterne, det havde vi ikke midler til, fordi betalingsringen ikke blev til noget. Der var også noget med, at der skulle være 2 lærere i, nu går vi et andet sted hen, men der skulle være 2 lærere i klasserne i dansk og matematik. Er det flueben nummer 3? Jo, altså nu kan du godt gennemgå de ting her, de cirka 10%, som ikke blev, i forhold til de 90%, som blev til noget her. Jo, men det er jo ligesom, hvis du som transportminister får at vide, at nu kører togene ikke på Fyn, så kan du ikke komme afsted med at sige, at der kører et oppe i Frederikshavn, vel? Ja. Altså, men så, ja, det er rigtigt, men lad os kigge på folkeskoleområdet, og lad os se på, er det sådan, at det er, at vi ikke er nået med det helt grundlæggende, vi vil i folkeskolen, nemlig at folkeskolen skal være attraktiv for alle, og den skal være bedre, langt bedre end i dag, til at simpelthen helt grundlæggende lære vores børn at læse og skrive og regne. Jeg har jo selv 2 piger, som går i folkeskolen, og jeg ved, at folkeskolen, det er en blandet landhandel. Det skal det også være. Det er jo det smukke ved folkeskolen, at vi kommer, børn af travleforældre, som vi er hjemme hos os, og børn af forældre, der er arbejdsløse, og børn af direktørforældre, og vi blandes og mødes der i den smeltedil, og der har folkeskolen indtil nu været alt for ringe til at nedbryde den negative sociale arv og give børnene de færdigheder, læse, skrive og regne, som det kræver for at gå videre med uddannelse. Og det er jo det, der er målet. Og vi har altså lavet en stor folkeskolereform, som virkelig, ja, det var også, kan man sige, udskældt. Men jeg er sikker på, at det er den vej, vi skal. Vi er nødt til at tage fat på og styrke den. Og det er en styrkelse, vi har fundet, som er en anden styrkelse end 2 lærere i klassen. Men mine ungers skole, der er nu ofte 2 lærere. Der er også hjælp til at lave lektier nu til dem, der har brug for det. Lektiecafé og sådan noget. Så der synes jeg sådan set, vi har styrket. Men I sagde jo, at der ville være 2 lærere. Altså ikke bare sådan en gang imellem, men at det ville der komme. Ja, der er jo ikke 2 lærere altid. Det er jo fuldstændig rigtigt. Nej. Det er der ikke. Men hvorfor sagde I så, at der ville komme det? Ja,
Altså det, jeg godt vil væk fra i dansk politik, det jeg synes er det ærgerlige, det er, hvis man stiger sig for blind på værktøjet, og lade være med at tale om, hvor vi skal hen med det her. Ja. Altså vil man styrke folkeskolen, eller vil man ikke styrke folkeskolen? Ja. Det synes jeg er interessant. Hvordan kan man gøre det? Jamen, der er forskellige måder til at gøre det. Det kan man jo sagtens mene, men hvis værktøjet er noget, der bliver snakket for meget om, og det skal man ikke fokusere helt så meget på, siger du, så rejser det jo spørgsmålet, hvorfor det bliver brugt i en valgkamp af jer. Ja, og jeg synes nu ikke, men det kan jo være, at du måske har en anden erindring, at det var et helt stort tema i sidste valgkamp. Det var et tema, at vi ville styrke folkeskolen, og det mener jeg virkelig også, vi har levet op til, og faktisk også formået at få et bredt flertal i Folketinget med det. Ikke noget, der var voldsomt populært undervejs, men det er jo noget, der faktisk er lykkedes. Vil du afvise, at I valgkampen sidste gang specifikt nævnte, der skulle være 2 lærere i Nej, det er klart. Det var en del af vores udspil. Det er rigtigt, men sådan er det jo til enhver valgkamp. Må alle partier. Jeg så lige i dag, der var der debat omkring de blå partier i Folketinget ville alle sammen sænke registreringsafgiften. Nogle ville helt fjerne den. Ja. Og så prøvede jeg at undersøge, jamen det vil koste jo mindst 6-10 milliarder kroner, måske endnu mere. Ingen af dem har et bud på, hvor det skal finansieres. Liberal Alliance vil skære den offentlige sektor. Det vil Venstre vist ikke. Men det er jo okay at sige, at partierne går til valg på noget. Man kan jo ikke få al sin politik igennem, men vi må forhandle derefter. Og vores mål er at styrke folkeskolen. Vi kan jo ikke få al vores politik igennem, fordi så ville det jo kræve, at vi havde flertal alene. Så vi må ud og forhandle og lave brede forlig. Og folkeskolen, det er jo altså dækket af et meget, meget bredt forlig over midten i dansk politik. Men vil du give mig så meget, at de der, hvad skal man sige, forbehold, som du kommer med nu her, hvor løftebrudsdiskussionen er blevet så hed, som den er, hørte vi ikke så forfærdeligt meget til i sidste valgkamp? Ja, og det er formentlig, og det er jo en af, det er nok en fejl, og det tror jeg nu ikke, vi er det eneste, der har begået. Det tror jeg, de fleste politikere begår, men jeg tror faktisk, og det er måske det interessante, at det er noget af det, danskerne står af på i øjeblikket, står voldsomt af på i øjeblikket, det er, at politik aldrig handler om, hvad man godt vil af mål. Det handler om udelukkende om, hvad kan man sige, et eller andet lille smart greb, og så bliver det sådan, og så bang, bang, så er det bare sådan. Og det ved vi jo godt, jamen sådan er det jo ikke i virkeligheden. Undskyld mig, vi har jo jeres hovedmodstander, Venstre, som jo i den grad liner mål op, sigtelinjer, tror jeg, de kalder det. Der er I derude og kritiserer dem for ikke at blive konkrete. Ja, det er klart, for jeg synes også, det ville være på sin plads at komme, hvis man mener, at noget er galt, så kunne det være meget fint at få at vide, hvordan vi så retter op på det, og hvad vi så laver om med det. Det er det, vi ikke har fået. Men der er læreren vel fra sidste valgkamp, at når I så kommer med konkrete bud på sådan og sådan, 2 lærere i klassen, så videre, vi har været inde på fluebenene, så er det ikke at betragte som noget, man nødvendigvis skal tage sig bogstaveligt. Jo, men så er det et mål, man har som parti. Det synes jeg er fint. Jeg synes, at hvert parti op til hvert valg er forpligtet til at lægge sin politik frem. Og så er det jo op til vælgerne at sammensætte Folketinget, og så kan man jo i Folketinget derefter finde ud af, jamen hvad kan vi så blive enige om ud fra de mandater, vi har fået, den styrke, vi har fået ved valgdatoen. Altså det er jo sådan, det bør være. Altså, jeg synes ikke, altså nu har vi ikke nogen fra Venstre her i dag. Nej, altså, det har vi så haft tidligere. Ja, okay. Ja, jeg synes ikke, at det lykkedes dem på nogen måde overhovedet at levere nogen som helst klare svar i forhold til, de siger, de vil have nulvækst frem til 2020. De siger, de vil have det hedder åbenbart i deres terminologi, moderne kontanthjælpsloft. De har haft nu 1,5 år til at komme med bare det minimum af svar til alle de mange danskere, der vil godt have at vide, hvad kan vi leve for? Men er det meget bedre, Magnus Heunicke, at være konkret, som I jo, det skal I have, unægteligt var i sidste valgkamp, hvis det, man er konkret med, ikke bliver til noget? Ja, jeg oplever sådan, at man er nødt til at sige, hvis man godt vil styrke folkeskolen, så kan du ikke have en plan for at skære ned på folkeskolen. Nej. Havde vi det? Nej, det havde vi ikke. Hvis du godt vil styrke den kollektive trafik, så kan du ikke have en plan for at skære ned på den kollektive trafik. Havde vi det? Nej, tværtimod har vi jo faktisk styrket den historisk med Togfonden. Penge fra olie i Nordsøen til en styrkelse af vores jernbane. Et kæmpestort løft af den kollektive trafik. Så grundlæggende kan du ikke på den måde have noget, der stritter. Men når det handler om den helt konkrete, jamen, så kan det godt være, at det er jo også noget, som vi har lært af. Og det må jeg da sige blankt. Jamen, når man sidder i kontorerne, faktisk, der var ikke nogen, der talte om Togfonden, før den her valgperiode kom i gang, fordi vi ikke var færdige med analysen. Vi talte om, lad os undersøge, om beskatningen af Nordsøolien er fornuftig. Men først, da vi kunne se, hvor mange penge man kunne få ud af Nordsøolien, kunne vi se godt, så er der faktisk en mulighed for at investere her. Det havde vi jo ikke talt om før det her valg, men jeg tror faktisk, at vælgerne havde en forventning om, at en rød regering
havde som mål at styrke den kollektive trafik, og det er også det, vi så har leveret. Men du var selv lidt inde på det, man kan vist godt tillade sig at kalde det tillidskrise, der for øjeblikket eksisterer mellem vælgere og politikere. Tror du ikke, det forstærker sådan en tillidskrise, at vælgerne oplever, at der bliver sagt en masse ting? Jo, det tror jeg. Som ikke bliver til noget, og så kan du så tale om, at man skal kunne tælle til 90 mandater, men vi har haft en række fluebinder, jeg tror også godt, jeg kan nævne flere, hvor der rent faktisk er de 90 mandater. Ja, altså det er der jo for eksempel omkring betalingsringen. Nu har vi jo talt længe om den. Ja. Nu er jeg rigtig meget rundt i landet. Det sker næsten aldrig, at jeg hører, at der er mange, der spørger mig om forskellige ting om trafik, og kan vi få en motorvej, og hvad er priserne og sådan noget der. Men altså folk, der savner betalingsringen i dansk politik og i deres hverdag generelt, det må jeg bare sige, det er nu ret sjældent, jeg møder det. Hvorfor? Jamen fordi, når vi kommer tættere på de planer og finder ud af, jamen hvordan vil det så se ud? Vi har jo set, at den fungerer mange steder. Oslo har det, og der er mange byer efterhånden, der har betalingsringen, som faktisk fungerer. Men den måde Danmarks geografi er, og Københavns er, og oplandet, arbejdskraftoplandet fra hele Sjælland, der vil det ikke give særlig god mening, og det vil koste alt for meget at drive det, og give alt for lidt i indtægter. Så er der ingen grund til at gøre det, men vi så holder fast i den grundlæggende tanke, nemlig at vi skal styrke den kollektive trafik. Og det samme med folkeskolen. Jamen, den grundlæggende tanke, vi skal styrke folkeskolen. Og det er, må jeg bare sige, helt væsentligt anderledes, end det er at gå til valg på nogle nedskæringer, nogle generelle nedskæringer på kontanthjælp, formentlig i dagpengeområdet, nedskæringer i den offentlige sektor, uden at fortælle, hvor de nedskæringer så vil kunne mærkes. Og det er det, vi oplever fra den blå blok i øjeblikket. Men nu taler du selv om den blå blok. De er jo for øjeblikket ude, fordi tingene er lidt hedet op. Vi skal snart til valg. Så siger, I har snydt jer til magten. Ja. Og er det ikke også snyd, når I lover betalingsring, 2 lærere i skolen, barselsorlov til fædre? Hvad bliver der af den? Det har vi jo hørt. Altså, nu har jeg kun været i politik i 10 år, og jeg har fulgt det også som journalist tidligere. Må jeg bare sige, det er jo hver næste gang. Altså, da Nyrup vandt i 98, der skulle det også have været snyd. Altså, det er jo altid, når vores gode venner over i Venstre, de taber et valg, og danskerne stemmer på en rød regering, så er det jo bare snyd. Men så kan man bare spørge. Jeg er ikke venstremand. Altså, jeg tror jeg gerne, Lars Løkke vil skrive under på. Ja. I lovede orlov til fædre, barselsorlov til fædre. Ja. I havde et flertal for at kunne gennemføre det. Ja. I gjorde det ikke. Nej, det er rigtigt. Hvis jeg som vælger gik hen og satte kryds ved liste A ved sidste valg i en forventning til, at I ville gennemføre det, I havde lovet, hvis I fik 90 mandater, så blev jeg vel for pokker, undskyld mig, Magnus Heunicke, snydt på det punkt. Gjorde jeg ikke det? Ja, på fædrebarsel. Det, der er sket nu her med fædrebarsel, den er jo faktisk blevet forlænget, men ikke så meget. Som vi havde jeg blev snydt på det, mål. I havde lovet. Gjorde jeg ikke det? Så vi er bevæget os i den rigtige retning i den her valgperiode, men vi er ikke nået så langt, som vi godt ville. Og det er jo, siger vi helt åbent, vi er ikke nået så langt, som vi godt ville. Så kan man vælge at sige, så lad os da lovgive om det. Og der er det så, at man kan jo se, og det kan man jo se helt tydeligt, hvis man vælger at lovgive om for eksempel tvungen fædrebarsel, jamen så er der mange familier, som vil miste nogle indtægter. Så når man siger, at vi har et mål om at styrke det her, så når vi noget af vejen. Det har vi faktisk gjort, både via regeringens hjælp, men jo faktisk også via de overenskomster, som i øjeblikket bliver lavet, hvor man sådan set når mere barsel til faren, og det synes jeg kun er Men Heunicke, I havde jo lovet i valgkampen, at I ville lovgive jer til det, og I havde et flertal, men I gjorde det ikke. Jeg spørger lige igen, er det ikke snyd? Jeg må sige, det er da ikke en hemmelighed, jeg vil sige, det synes jeg ikke var klogt at love det. Det var ikke klogt af os at gøre det. Så det har vi lært af, det synes jeg ikke var godt at gøre. Og det er vel ikke sådan forskelligt fra så meget andet her i livet, at nogle gange siger vi, det her, det bør være det rigtige at gøre. Når man så sidder og undersøger virkelig nøje, og det var jo et rimelig grundigt arbejde med mindst et års eksperter og andre, der ser, hvad vil betydningen være for den ganske almindelige familie ude i provinsen, der sidder der, hvor det jo er sådan, i København lidt anderledes. I provinsen er det typisk sådan, at faren tjener altså mere, end moren gør. Det er et andet stort ligestillingsproblem, vi skal gøre noget ved. Og det vil det så betyde faktisk, at der vil familien miste indtægter. Og det er jo ikke ideen at gøre vores børnefamilier, som vi Gud er spændt hårdt for i forvejen, og gøre deres hverdag mere presset. Ideen var jo det modsatte. Og derfor var det nogle andre ting, vi så satte i værk, som bevægede os. Ikke helt så meget, men dog i den rigtige retning også her. Men det er sikkert, det kan jeg ikke gøre mig til dommer over, men det er sikkert rigtigt, det er klogt ikke at indføre den der øremærkede barsel til mænd. Men skal man ikke nogle gange tage konsekvensen af som politiker, at her er altså noget, man har stillet vælgerne i udsigt, der er faktisk en parlamentarisk mulighed for at gennemføre det,
Og nu gør vi det, fordi vi lovede, vi ville gøre det. Det er sådan noget Anders Foghs tankegang der. Det bryder mig virkelig ikke om. Jeg synes, det er så ringe i politik. Du bryder dig ikke om, at man gør det, man har lovet, jeg bryder mig ikke om, hvis det er sådan, man siger, at det her har vi nu opdaget, undersøgt i detaljen her, at der er nogle mennesker, som kommer i klemme her. Men fordi det vil bringe os i en dårlig situation, så kan vi ikke være ansvarlige her. Jeg tror, altså, er der noget, vi har brug for i vores samfund, så er der er noget, og det er jo så altså, både i erhvervsliv og offentlige og alle mulige steder, og i politik, nogen, der tager ansvar for, jamen det vi gør, betyder faktisk noget for familier i hele Danmark. Ja. Og det er det ansvar, som jeg synes, enhver regering bør have først og fremmest. Først og sidst bør det være derfor, vi går på arbejde hver dag, og have det ansvar for det samfund. Men det gør vel også, som Magnus Heunicke, når du tager alle de her forbehold her sådan på bagkanten af det sidste valg, så må konklusionen vel også være, at vi kan faktisk ikke stole på de løfter, I udstikker. Fordi altså, jamen, måske ikke, og selv hvis der er et flertal, så kan vi ikke være sikre på, at det bliver gennemført, fordi situationen kan være en anden. Har vi ikke der forklaringen på den manglende tillid til de politikere, du talte om før? Ja, det er jeg jo enig. Altså, som sagt er der jo lavet de der undersøgelser, ikke af os. Altså mandag morgen lavede en undersøgelse for noget tid siden faktisk endda, altså længe før vi nåede med de sidste resultater, som viste, at mere end 90% af de ting, som vi sagde før valget, at det lykkedes at få igennem, på trods af, at vi samtidig har været i en historisk dyb økonomisk krise. Men nu snakker du igen om toget oppe i Frederikshavn, og det er nede på Fyn, ikke kører, ikke? Men når du ser det samlede billede, så siger jeg, at det er så meget forskelligt fra den regering, der var før os, hvor Lars Løkke blev statsminister. Der var ikke nogen af dem, der sagde, før de kom til, at de ville forandre efterlønnen og skære i dagpengene. Det gjorde de så alligevel. Så jeg mener, jeg tror nok, man må sige, at det er sådan i dansk politik. Og det kan jo være godt og skidt, og det gør det i hvert fald svært at kommunikere. Der er valg i England snart, og der er en anden form for politik, hvor man plejer at have i hvert fald et parti, der bestemmer det hele. Der er nogle gange nogle koalitioner, men ellers plejer det at være sådan. I Danmark har vi jo typisk mindretalsregeringerne, som må forhandle. Jeg kan faktisk godt lide, ikke kun på trafikområdet, men det har vi jo ofte hos os, vi forhandler bredt, fordi regeringen skifter, og der er det altså vigtigt, at vi har nogle brede forlig, der også består, fordi det handler om et samfund, der skal bygges op.